nu fast i vildt. Det vil være god nu. Jeg har det lidt ligesom om, at jeg skal kaste en lille smule op. Ja. Men så gør man vel bare det. Hold nu. Ja, vi er gået til tredje søndag i advent. Hej og rigtig hjertelig velkommen til tredje søndag i advent. Sagde du tredje søndag i advent. Vi er nu kommet til Big Yellow. Den til dig. Tak. Skal vi skåle det her? Jo. Godt. Det gør også en lille bitte smule ondt i maven, ikke? Lille smule, ja. Hvad var det, den hed? Den hedder Big Yellow. Mine damer og herrer. Tak fordi I kigger med. Vi er i gang med tredje søndag i advent. Det kan også godt være, at man græder en lille smule. Hold kæft, Bius. Har du haft travlt? Ja, meget. Jeg har lige været på Grand Slot. Ja. I hele november. Ja. Og opskrevet der. Og det var også i kroppen, det her med. Det var jo det er en sand fornøjelse. Men det er overstået. Skål. Skål. Skål ud. Skål. Den smager ikke lige så godt som de andre. Men den er flot. Ja. Han er over. Shit. Hvad tænker du, Bius? Jeg tænker, at den er hård. Ja. Ja. Det er dejligt. Her er tredje søndag i advent. Og grund til, at vi spiser dem her, det er jo for, at I skal have det hyggeligt at kigge på. Nu når I venter på den her søde juletid. Men nu er der heldigvis kun én uge tilbage. Ja. Hold nu kæft, Claus. Han er hård. Det skulle være. Den skulle vi nok være sprunget over. Jeg har svært ved for min led. Har du det? Min er. Men prøv at se. Man har det lidt ligesom, der løber sådan nogle små mænd derinde med tændt. Kan man tændstikker og stikker ild i ens mund. Pius, jeg synes, du gør det utroligt godt. Tak i måde. Ja, meget stærkt. Ej, den er godt nok helt vild. Mine damer og herrer, tak fordi I kigger med her på tredje søndag i advent. Giv det op for Bius i levende bevis på, hvor hårdt det er at være hele Danmarks Bius.